Jeg vil godt byde jer alle sammen velkommen her til Hasle og på byvandringen her i dag. Velkommen til kulturreportagen, som denne gang er med på byvandring i Hasle. Byggeejer Torsten Sletskov har ordet og fører gruppen rundt til de steder, som kan fortælle historier. Hasle, det er et sted, man bor, og det kan man se på husene, fordi de er så forskellige. Husene er gamle, gaderne er sådan, som de har været i adskillige 100 år. Vi kan se på bytegninger, at der er ikke ret meget, der har ændret sig i bystrukturen. Og husene er blevet repareret undervejs. Der er blevet sat lidt på, bygget lidt til. I 1990'erne, der forsøgte man at få kort over, hvad folk havde på deres små skæve parceller, for mange af dem er skæve her i Hasle. Først vil vi gå op på rådhuset, og så inden vi går ud, vil vi lige tage mindesamlingen hernede i stueetagen. Så er der nogle spørgsmål indtil nu? I skal endelig spørge undervejs. Det er godt. Fint. Hasle Rådhus er bygget i 1855, kort efter grundlovens indførelse. Det fungerer i dag som medborgerhus og turistinformation, men har været både tinghus og arrest. Ja, nu står vi så i selve byrådssalen. Det har samtidig også tjent som retssal. Det ser ud, som det faktisk altid har set ud herinde. I byrådssalen hænger Hasles tidligere ledere på række. Og de var så officielt indsat, de her byer herresfogeder. Når vi så kommer herhen af, kommer vi hen til århundredeskiftet 1900, 1902 til 1909. 1909 til 1919, der er stadigvæk en byfogeder herresfoged i Hasle, men så i 1919, der kommer der en borgmester i Hasle. Det vil så sige, at der er sket noget der. Der afslører de billeder her. Lige pludselig så er borgmesteren så folkevalgt jo. Udenfor er det tid til at høre historien om den svenske guvernør Johan Prinsenskjold, der i 1600-tallet led en krank skæbne på Bornholm. Så omringede frihedskæmperne, det var rønnefrihedskæmper, omringede borgmestergården inde i Storgade. Og så bankede de jo på døren ind til borgmestergården, og nu vil de jo godt snakke med ham her, Prinsenskjold. Og Prinsenskjold anede uråd, og han forsøgte at flygte ned mod havnen i fællesskab, så skød de så. Gjorde det af med ham, så var de alle sammen fælles om det. Men siger det dræbende skud, det var sølvknappen, det var fordi der manglede ammunition, så kunne man jo bruge hvad som helst til. Godt. Den der sten herovre, den skal I lige se. Ved Hasle Kirke er der også interessante ting at se. En sten vidner om, at runeskriften har været brugt længere på Bornholm end andre steder. Her har vi så en runesten, en marvadstenen hedder den. Og en vadsten, det er jo sådan typisk, at den har været brugt til at lægge over et lille vandløb, så man kunne komme tørskoet over. Når de så har været brugt til, så har man så fundet ud af, at der står med sandt noget med runer. Vi går videre ned langs med og ser, hvad der findes hernede af gaderne lidt. Selve bageriet har så ligget hernede ved Storgade, hvor vi kan se den gamle tekniske skole, der lige stikker op her. Der kan I se håndværkssymbolerne op i selve murværket her, de forskellige håndværkssymboler. Den er lige blevet handlet. Der skal være hotel derinde. Ubemandet hotel af planen. Så det er her for nylig, ganske for nylig, den er blevet solgt. Byvandringen er en mulighed for at få historie og perspektiv på gader og bygninger. Det giver en masse viden om byen, og det synes jeg er alle tiders. Det er jo altså en ret bombastisk bygning i forhold til de øvrige bygninger i Hasle, så skiller den sig noget ud, det må man jo nok sige. Men altså, den har jo sin historie, og det er altså meget værd. I og med, at jeg kender Bornholm rigtig godt, og først og fremmest har boet på østsiden, så har jeg altid betragtet Hasle som den by, jeg kørte igennem, når jeg skulle til Rønne. Og jeg vil sige, at Torstens oplæg i dag har fået mig til at åbne øjnene for at se byen på nogle andre måder. Det kan jeg godt anbefale. Fra kunsthallen Grønbæksgård går turen ned til havnen, som stadig er i udvikling. Ja, vi går lige igennem her, så kan I se. Når man går igennem derovre, så er der badestrand på den. Badestrand derovre? Ja. Hold da op. Og
så har vi så også fået lavet et havnebad. Kan I se, der er ligesom en trappe der. Og der er så lavet et bassin, så børn kan bade og bunde. Og så kan man også springe ud ved siden af og bade. Og det der hus der, det er for vinterbader. Man kan bade der hele året. Og så er der en sauna i også. Byguide Torsten Sletskov har boet i Hasle 5 år og kender byen ud og ind. Han bor ikke længere i byen, men han elsker stadig at vise den frem. Jeg nyder det hver gang, og jeg får øje på noget nyt hver gang. Og jeg må også sige, at jeg er lidt stolt over, at Hasle har udviklet sig til det Hasle er i dag. Det må jeg nok sige. Det er ud over al forventning. Men jeg vil i hvert fald sige, tusind tak skal I have, fordi... Ja, tak skal I have. Tak skal I have. Tak skal I have.